Jeg kan ikke mærke det i gulvet mere. Er det okay, hvis spjæderne går ud der? Ja. Det kan stadigvæk kunne køre med det små ordentligt på. Nej, det sidder med kun til. Det kun for at hjælpe. Der er ikke nogen nyere. Jeg vil gå ud og se. Der er en helt sådan en. Jeg tror, det er nu skal jeg få det. Ikke sådan, så hvis du bliver der over, så kan det ikke. Nej, det var ikke god. Det er videre hjælp det samme, så vi har og har nogen liggende. Men kommiklodserne vil jeg også have lavet. Ja. Fordi lige pludselig bliver de slidt tørre eller et eller andet. Hvad ser du noget? Det er jo sgu rigtigt. Der er noget igen. Skal vi se, hvad der er igen? Ja. Ja. Så tror jeg bare start igen. Nej. Start. Nej, reset, undskyld. Reset. Kan du se, hvor mange der er kørt? Jeg tror faktisk ikke, den tæller. Den går ned på 33, 48. Den tæller ikke noget. Den har ikke fået sluttet mit klub. Jo, der er nogle af de der, der er også nogle enkelte funktioner, der lige er koblet på, men de kan nu også sidde og arbejde med, de begynder at blive biler, eller ting, så ser vi det nogen til det næste. Så går der altid, vi kan lave, eller hvad det er, der er lige på. Der er jo det sker, det er meget. Og der er længere på der højde, sagde du? Ja. Så der er kassen ind i det skulle meget gerne gøre det. Så det er også lidt pause, så du sørger for, at det kommer.